Hej med dig. Det her det er vores LM450. Det er vores mest solgte trehjulet elscooter. Den kører op til 15 km i timen, og som standard op til 35 km på en oplading. Der er selvfølgelig mulighed for større batteripak, så er der op til 45 km på en oplading. Scooteren her fås i den røde farve, blå og i grå. Vores LM450 har selvfølgelig masser af komfort. Først og fremmest har vi det her store behagelige sæde. Der er selvfølgelig affængning foran og bagpå. Og der er selvfølgelig også lys på, så både kan køre om aftenen og om dagen. Armlænene på scooteren kan nemt tages op, når man skal ud og køre. Og scooteren kan selvfølgelig indstilles, så den passer perfekt til dig. I form af sædeskinnerne, man kan rykke frem og tilbage her. Og ryglænen kan indstilles. Når du er færdig med at køre, er der også drejsæde på scooteren, så du nemmere kan komme af. Vores LM450 er udstyret med 800 watts motor og er virkelig nem at betjene. Den er udstyret med en elektrisk motorbremse, så vil sige, når du slipper gassen, så bremser den helt af sig selv. Så igen, vi har sikkerheden i fokus. Scooteren her er godkendt til vejen, cykelstien, fortovet og inde i butikkerne. De tre hjul gør, at den er virkelig manøvredygtig, så selv de mindre butikker har du nemt ved at komme rundt i. På displayet har du mulighed for at se, hvor hurtigt du kører, hvor meget du har kørt og hvor meget strøm du har tilbage på scooteren. På scooterens kontrolplanet er det nemt at indstille hastigheden. Der er mulighed for at sætte den i højt og i lavt gear, alt afhængig af, hvor hurtigt du vil køre. Her har du også mulighed for at aktivere blinklyset, horn eller lyset, når du skal ud og køre om aftenen. Bag på scooteren er der et beslag til tilbehør, hvor der er mulighed for bagkurv, stokholder, rollatorholder eller en cykeltræler. Her tænder du scooteren, og når du er færdig med at køre, og scooteren skal til opladning, skal opladestikket ind her, og den anden ende en helt almindelig stikkontakt. Husk, du altid kan besøge et af vores mange showrooms rundt i landet. Du kan se alle vores showrooms på lindebjerg.dk. Når du handler ved Lindebjerg, leverer vi lige til din dør. Service og reparationer er altid hjemme hos dig, hvis du ønsker det. Vi tilbyder altid gratis og uforpligtende fremvisning på din adresse. Ved køb af et nyt produkt hos os får du altid 3 års garanti. Har du lyst til at vide mere, kan du altid gå ind på lindebjerg.dk eller ringe direkte til os på 63 15 00 00.